En helt almindelig løbetur kan hurtigt blive et mareridt. Det har Wow nu løsningen på. I samarbejde med ortopædkirurger, læger og fysioterapeuter kan vi med stor glæde nu præsentere mit knæbind. Knæbindet, som er let at påføre. Vinder af Bedst i Test 2014. Ved hjælp af den enkelte app til din smartphone og et enkelt tryk med fingeren, kan du nu styre flere forskellige funktioner på knæbindet, såsom varme, kulde og støtten. Køb mit knæbind i dag og få en smertefri tilværelse som aktiv sportsudøver. For kun 500 kroner får du knæbind samt app leveret lige til døren.